Jeg har udfordret Ole til et spil Matador, fordi jeg tænkte, det må være det perfekte spil at få testet, hvor god han egentlig er til det der med at købe og sælge. Hele ejendomsbranchen er jo ligesom et spil Matador. Det er jo, hvem der kan købe, hvis man lander på det og får muligheden. Og hvis man ikke kan købe, hvem kan man så sælge til, som der vil købe? Så ikke om jeg vinder spillet, men jeg tror, at vi er nået langt ved den strategi. Bent han køber alt, hvad der overhovedet kan komme nærheden af. Og det er jo det er sådan meget gældende for nogen i branchen.